Grundet for lav befolkningsvækst i Danmark er vi nødt til at tilbyde kommende forældre i alderen 18-26 år en forhøjet børne- og ungeydelse. Dette vil vi gøre ved at hæve børnepenge med 40% per kvartal, hvis man får børn i alderen 18-26 år. Vi har valgt at tage udgangspunkt i, hvorfor fødselstallet er faldende, og for at kunne modveje dette har vi fjernet en af de største byrder og problemer ved at få børn i en alder, hvor man er dårligt økonomisk stillet. En stigning på 40% i børne- og ungeydelse vil give forældre i alderen 18-26 år op til 600 kroner mere om måneden, 1700 kroner mere per kvartal og op til 7.000 kroner mere per år. Et nyt lovforslag vil medføre konkrete resultater af Danmark i vækst. Det er nu, vi skal gennemføre en løsning på problemet. Det skal være attraktivt at få børn. Det er vigtigt at tage det faldende fødselstal alvorligt. Den danske fertilitet på 1,7 barn per kvinde er nemlig et stykke fra de 2,1, der skal til for at opretholde befolkningen på samme størrelse. Sundhedsministeriet vil derfor i gang sætte en indsats for at modarbejde det faldende fødselstal, og det vil ske ved hjælp af et lovforslag. 40% kan virke som rigtig meget, når pengene skal tages et andet sted fra og bruges på noget andet, men selvom det er meget på kort sigt, vil pengene på lang sigt tjene sig ind igen.